Jeg har en god idé, skal vi tage afsted? Ja, det er en god idé. Let's go, yo! Det er en grævling. Ja, den død. Grævling, den løb. Død den? Den er ikke løbet endnu. Den render ikke langt. Hvor mange grævlinger har I dødt? Nej, hvor mange døde? Hvor mange grævlinger? Hvor mange Rav! Undskyld. Hvor mange døde grævlinger? Ja, hvor mange døde grævlinger har vi set? Der står en død grævling der. Står den? Han er blevet til et menneske. Ja, det var sjovt nok sagt. You can say what you have to say, 'cause my mind's made up anyway. I'm taking the hard road, going above you. This is the last time that I'm gonna trust you. You can say what you have to say, 'cause my mind's made up anyway. All that bullshit you talk might work a lot, but it's not gonna work today. You people are running. Hey, Yasin! Hey, Yasin! Hey, Yasin! Hey, Yasin! Ja, det der sker her, det er sådan stille, der er til ro, lige hopper over halmballer, og han kommer løbende her. Jeg skal nok tage på, når han kommer løbende, han kommer derover. Ja, så varmer han op. Så for helvede. Langt hurtigt som et tyk svin kan løbe. Hold da magle! I'm not saying, but I'm trying not to mention the names of people who want to siphon attention. You like the hype, but pretending you're part of the picture won't pass. You're like a high school dropout, no class. And you can say what you want about me, keep talking while I'm walking away. Bitch, you can say what you have to say, 'cause my mind's made up anyway. I'm taking the hard road, going above you. This is the last time that I'm gonna trust you. You can say what you have to say, 'cause my mind's made up anyway. All that bullshit you talk might work a lot, but it's not gonna work today. Somebody's always watching me. All I need is someone to breathe. Everybody out there listening, 'cause I can't stand to keep the same. All I want to say, yeah. You can say what you have to say, 'cause my mind's made up anyway. I'm taking the hard road, going about you. This is the last time that I'm gonna trust you. You can say what you have to say, 'cause my mind's made up anyway. All that bullshit. Klar, gutter? Ja. Sådan nu. Jeg har ingen hjelm på. Vi skal se, om det stadig, om du kan holde til det, jo. Fuck, det lyder godt, det der. Bare Jeg er også klar på noget myggespray, hvis det er i orden. Hvor meget myggespray er du klar på egentlig? Resten. Snotklatselen lige her inde i næsen, den kunne jeg godt tænke mig at pille ud. Og lad med at filme, mens jeg piller busmand, det er jo dejligt. Okay. Nu har jeg taget den af i gulvet. Hvem skal sove herovre, Lassen? Jamen det er vores quip. Det er mig og Kasper Hår. Det er Vivild Gymnastik og Idræts Efterskole. Det er Vivild Gymnastik og Idræts Efterskole, der ligger derovre. Ja. Inde i vores hus, der må vi lave pølser i bukser. Nå, hvem siger det? Fuldstændig uhæmmet. Hvis du nu skulle sætte det på en skala. Jamen på en skala, der er det fuldstændig ubegrænset. Noget i retningen af sådan 8 ud af 10 eller sådan noget. Ja, okay, der er vi. Okay, fint. Jeg spørger Men jeg vidste ikke, hvad skalaen gik fra. Jeg troede, den gik fra slet ikke til ubegrænset. Men den kan godt gå fra 0 til ubegrænset. Du skal bare sætte det på en skala, jo. Det er det eneste, jeg bad dig om. Jamen det er sgu da også pisse svært. Alt i livet er ikke nemt, vel, Lasse? Nej. Men der er altså noget, der er. Vil du høre, hvad der er nemt? Ja. Der skal jeg lige finde ud af det først. Det er sgu ikke nemt at finde ud af. Det er sgu svært. Det kan bare se. Hold kæft, den er ramt.
looks might be a little bit smarter than I am. Bigger, strong. Så er det sygt, at jeg får til det her, mand. Nej, se lige det der. Tænk så, at det sker det her. Det her, det er godt nok for vildt med. Og første gang, jeg lige fik kun jeg ved, at det er på diskotek. Jeg synes ikke have det her, gutter. Jeg er så træt i bilen. Det er sgu for fjollet til mig. Det skulle få fjollet, det der. Det gør Jeg ved ikke, at det nogensinde er sket på den ene som Holt, eller hvad det nu hedder det. Det her sted. Hvad nu det hedder? Hummelchok. Hummelchok. Så lad os køre den her. Lasse starter. Det er rigtig stil. Det bedste, gutter. Store hoveder tænker en for det, eller hvad? Ja, det er derfor.